Hej, folkens. Ja. Fuck it. Okay. Fuck. Det regner. Du ikke have fokus. Jo, prøv lige at give mig tage den over. Hvor der? Så jeg dækker skærmen her. Det er en kold og stormfuld dag. Der kommer stormstød snart, tror jeg. Eller det er begyndt, tror jeg. Ui, der kommer en ordentlig klat lort. Hvor går vi? Den er pæn, den har skjort på. Vi lader skjult kamera. Skjult kamera, Chris. Hvordan er det sådan her? Jeg kan godt lige stoppe videoen. Gør jeg? Nej, klar. Nej, det kan jeg. Det skulle også kun for sjovt i en bag, kan se her. Er den pæn? Og helt den til moren. Pis regner sgu da bare. Hey, din. Lav batteri. Fuck, allerede? Det var sgu da helt fuld, inden vi tog afsted. Hvor det fuck, går det? Shabab. Og shabab, man. Er der nogle små shabab derude? Mette Balsby. Ja, hun er med dig. Ikke en skid. På en prik. På en prik. På en pik. På en pind. Og på en fisse. Så finder min anden klamme dag. Se. Can you see it? Can you see it? Det er lortedagen. Hvad hvis hun ser det? Det tager en lang vej. Hvad hvis hun opdager? Hvad hvis hun kigger på dine videoer? Ja, men hun ved sgu ikke, hvad min channel hedder. Jamen, det kan godt være min... Ja, det har jeg, det sagde jeg i mig og... Det her, det er god gamle icekrille. Ja. Ham, som jeg også optog med hjemme ved ham. Jeg vil se mine sko. Jeg tror lige en stor vandpøl. Gør du? Jeg tror lige en stor lort. Øj, det er koldt. Den er fryser. Hallo? Er det filmbyde? Filmer. Gigi. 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 Skjult kamera sådan her. Gigi. Nå. YOLO Shabab. YOLO Ej, Shabab. så siger Du har altid de pikker. Fuck, han er bare lækker. Jeg fryser fucking. Det gør jeg også. Fuck, mine hænder fryser.